Vi er i virkeligheden bare små børn i børnehaveklassen, der bliver sluppet fri. Hej og velkommen til Røgbrænderporten. I dag der skal vi jamme med blokfløjter, som Alberte sidder med. Og det er nogle blokfløjter, vi har fundet meget billigt og også alt for billigt på nettet, fordi de er lidt falske, yeah. Men samtidig meget sjove. Sådan nogle blokfløjter, det kender I sikkert fra folkeren, ligesom med bongotrummerne fra sidste gang. Det ved jeg ikke, hvor jeg vil have med det. Det er et meget billigt instrument, ja, som mange folkeskoler har, fordi de har ikke så stort budget til musikskole. Man kan også få dem dyre. Man kan få dem meget dyre, men jeg valgte at tage de allerbilligste. Jamen det gør de også. Og det var måske en fejl. Problemet er bare, at der er meget få mennesker, der kan spille på en blokfløjte, så det rent faktisk lyder godt. Ja. Ved du, hvad nogle af de her er? Grebene. Jeg tror, det her er dag. Det her må jeg se. D, E, F, G, A, G, A, H, i Danmark. C. Så det var dag. Så var det. Way, jeg er god. Hvordan? Prøv at se, jeg kan næsten spille solen, er så rød, mor. Mm. Mig at spille noget. Mangler en tone her på. Kan du prøve at lære mig at spille noget, fordi du bliver meget opslugt af det, og så sidder du bare sådan her, og så sidder jeg bare og kigger. Undskyld. Hvad skal vi spille? Det ved jeg ikke noget, du kan spille. Jeg er musen Hannibal. Så hvad er det, jeg skal? Et B, det var den her, ikke? Ja. Så, vent. Er det sådan? Mm. Oh. Hey, jeg er ikke med igen. Okay. En finger. Tre fingre. Plus to, tre. Jeg synes bare, det er en flot nedgang. Ja, det var ikke den rigtige nedgang. Nej. Jeg skal op til onkel Ove. Det var meget flot sådan. Ja, det bliver lidt mere sådan. Sådan det er fordi, det er en flot anden stemme. Dyster kirkesang. Så prøv du at stemme lige den, så synger jeg ind. Jeg skal op til onkel Ove. Ikke? Det er meget flot. Så er vi tilbage i 0. klasse. Det er bare en masse pust i det samme hul. Jamen det vil jeg gerne, fordi jeg vil gerne lære det. Men kan vi ikke lige starte forfra, fordi jeg er slet ikke med. Okay. Hvem der? Den, og så den, og så den. Okay. Hvorfor siger din bødde-dø? Det er Martin Jamer. Man så ret. Jeg jammer bare lidt. Det er lidt hyggeligt. Det er sådan lidt freestyle. Det skal man. Jeg forstår det ikke. Forstår du ikke jammen? Jo, altså jeg forstår godt, du jammer, men du er gammel at lære mig det. Nå, så fungerer det ikke, når du jammer. Du skal bare... Det kan jeg ikke. Jeg lærer dig at jamme. Det er forvirret. Okay, så lærer vi dig grundtingen. Det ville være dejligt. Ja, der var den. Hvor kæft, hvor er det kedeligt, mand. Så er det Hannibal. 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 Det går godt. Er det her vores endelige? Ja, det er det. Vores, så sætter vi lige sådan en lille skærm op, hvor der står, at vi er live, og vi siger, hvad så publikum, er I klar til noget røgvenner jam eller hvad? Og alle publikum er sådan, ja, Martin er i bane! Ja! Ja, og så kører vi. Skal vi lige sørge for at starte på en rento? Prøv lige.
for. Ja. Kør det igen. Altså, det var bare en øver. Ja, der troede I var. Snydt igen. Vi takker både, og tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I kunne lide, hvad I så, så husk lige at smide et like og subscribe gerne. Og så tryk endelig på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Og kunne I tænke jer at se et andet instrument, som Albert og jeg prøver at spille på, hvor det går lidt bedre, så kan I trykke lige her og se os spille på kazoo. Tak, fordi I så med. Hej hej!